Velkommen til den video om, hvordan jeg opretter og justerer rabatter og priser i Microsoft Dynamics C5 2014. Formålet med denne video er at vise, hvordan jeg kan finde salgsprisen på varekortet, hvordan jeg kan oprette rabat for alle kunder, eventuelt i en periode, hvordan jeg kan oprette en specialpris for en kunde, og sidst skal vi se priserne slå igennem på salgsfakturaen. Tag udgangspunkt i Microsoft Dynamics C5 2014's webklient, og varerne finder vi på menuen til venstre. Jeg går ind på vare nummer 1000. Enhedsprisen er den pris, som benyttes, hvis der ikke er lavet specialaftaler om rabatter eller priser. Alle specialaftaler findes her i bunden. Der er to typer aftaler, jeg kan lave. Salgslinjerabat eller salgspris. Jeg vælger linjerabat, så skal jeg vælge, hvem kan modtage rabatten. Det kan enten være en debitor, en debitor-prisgruppe eller alle debitorer. Her vælger jeg alle debitorer. Jeg vælger, at de ved køb af minimum 10 styk får en rabat på 10%. Jeg kunne også vælge at lave rabataftalen tidsbegrænset. Så vil jeg indtaste en startdato her og en slutdato her. Jeg opretter endnu en aftale. Linjerabat. Debitor-prisgruppe. Til store kunder. Ved køb af minimum 10 styks får de 15% rabat. Sidst går jeg ind og opretter en specialpris for kunde 10.000. At han ved køb af minimum 20 styks får en specialpris på 3500. Det var aftalerne fra varesiden. Ønsker jeg at se de samme aftaler fra kundesiden, kan jeg gå over i kunden i menuen til venstre, ned under kunde 10.000, ned i bunden, og vi kan se her, der har jeg min aftale, jeg lige har lavet. Det var vare 10.000. Ved køb af minimum 20 styks var prisen 3500. Ønsker jeg at se prisen slå igennem på salgsfakturaen, så kan jeg oprette en salgsfaktura her. Når jeg opretter salgsfakturaen fra kundelisten, så bliver kunden automatisk udfyldt. Så kan jeg rulle ned og vælge vare 1000. Og allerede her kan vi se enhedsprisen på de 4000. Vælger jeg 5 styk, så er det stadigvæk 4000. Vælger jeg 10 styk, så er det stadigvæk 4000, men med en linjerabat på 10%. Og i og med at det her er kunde 10.000, så kan jeg sige ved 20 styks, så ændres enhedsprisen til 3500, og linjerabatprocent bliver bibeholdt. Havde kunden 10.000 været medlem af storkunder, så havde den her linjerabat været 15%. For at opsummere, vi var inde og finde salgsprisen på varekortet. Vi var inde og oprette en rabat for alle kunder, eventuelt i en periode. Vi var inde og oprette en specialpris for en kunde, og vi så prisen slå igennem på fakturaen. Tak for nu.